Du er købmand her i Rynkeby. Hvad synes du om dagen i dag, nu hvor folk kan komme ned og besøge dig? Jamen, det kan de jo ikke helt endnu, men vi har valgt den her dag alligevel. Jeg har da glædet mig. Også at se, hvor mange mennesker der kommer, og også lidt spændt på det hele jo. Men selvfølgelig så glæder jeg mig til, at det hele bliver åbnet lige straks. Det, at der har været lidt træt tilgang, har det betydet noget for din omsætning? Det har det helt sikkert. Altså, dem, der plejer at køre igennem byen sådan til og fra arbejde, dem har vi jo mistet mange af. Dem håber vi selvfølgelig kommer tilbage, men de lokale, synes jeg, har været utrolig gode til at støtte op om butikken. Helt utrolig gode til at støtte op. Jamen, det er jo ret væsentligt, at lokale støtter op om sådan noget, der ligger her jo. Og det tror jeg er kendetegnende for sådan nogle mindre lokalsamfund, at sådan gør man ude på landet. Det tænker jeg ikke, man har gjort ind i Odense eller en anden storby. Jeg synes, det er meget specielt i hvert fald. Altså alt i alt, du er glad ved dagen i dag? Det er jeg. Ja, det er jeg. Også lidt spændt. Er du klar? Så. Ja, nu. Jeg spiller en mat. Ja, det er træt. Så sparer han over på. Nå, så holder jeg den her, Det er fysikundersregel. Lidt tættere på, prøv at se. Så holder jeg den, så skyder du, men der kommer en flødebold, du skal gribe. Du var egentlig klar. Er klar? Det er fodbold med flødebold. Jeg prøver at Hej alle sammen. Det er lidt overvældende det her. Og jeg er ikke ret god til sådan noget. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kom. Jeg synes, det er helt vildt det her. Ja, jeg er helt rundt på gulvet. Jeg er helt rundt på gulvet! Ja, det er rigtig vildt. Nej, der er lidt at spise og lidt at drikke. Og om en halv time er der noget rigtig lækker musik. Og tusind tak for gaven. Jeg ved ikke helt, hvad jeg har fået, men tusind tak i hvert fald. Tak fordi I er kommet. Ja,
Line Anholdt og August Røger. Det står man ikke i kø, fordi den der bliver det her med den her over. Søren, kan du lige række hånden i vejret? Søren, over bag ved ølvognen, kan du lige række hånden i vejret? Den unge mand, der står her, det er jo grunden til, at vi kan stå her og more os med øl og følelser og hornmusik. Så jeg synes faktisk, at vi skulle starte med at give Søren en kæmpe hånd for hans arrangement her. Hejsa. Jeg har jo sagt lidt en gang, og jeg er ikke så god til sådan noget. Jeg vil bare sige tusind tak. Det er meget overvældende, det her. Jeg håber, vi får et par hyggelige timer. Nu skal vi høre noget musik. Tusind tak, så. Yeah.
Tak for det spredte klapsalder. Og det er sådan, min hans i hjem, der er